Er der noget, jeg kan hjælpe med? Ja, du kan skubbe. Super. Det er jeg sgu glad for. Ja! Ja! Kom! Fucking for det. Ja, prøv igen. Ja, okay. Der skal mere fart på. Skal vi måske butte? Hvad for noget? Jeg sputter og skubber, og så prøver jeg. Jamen, kan du finde ud af sådan en Volvo? Ja, det kan jeg da godt, det kan jeg da sagtens. Så skal den jo bare kobles ud, Yes. og så i første gear på et tidspunkt. Ja, skub alt, hvad du kan. Ja! Ja! Bare vent! Ja! Hey!